Så er vi ude på vores formiddagstur. Og hun har jo den her lange snor på. Og vi nyder simpelthen, vi nyder bare solen. Det er godt med nogle D-vitaminer. Men jeg vil egentlig gerne fortælle lidt om, at den her line her, prøv at se, nu kommer hun lidt ud i træk. Kan I se det? Prøv at kigge linen. Skipper her. Så træder jeg på den. Går nærmest på linen for at hun skal lige vente på os, fordi jeg plejer at sige, hun bliver jo ikke mere lykkelig af at løbe flere meter foran. Det skal jo ligesom følges lidt ad, ikke? Så det, når vi snakker om det her med linen, at den ikke skal være ude trygt, så går jeg på den. Jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger, fordi jeg har ikke lyd på. Fordi det var sådan lidt en spontan video, fordi vejret er så godt. Og Skipper er jo rigtig god til at snuse og nyde turen. Og bare være. Og med, nu laver hun lige en lille brud der. Og det der med Skipper, det er, at man kan godt... det er mig, der skal have solen i hovedet. Det man godt kan med Skipper, det er, at man kan godt gå ud med hende, inden man har trænet noget. Jeg kan bare tage hende ud og tuller med hende. Det kan hun godt håndtere. Når jeg er så færdig med det her, så går jeg lige ind og repeterer nogle af de øvelser der, som vi også laver udenfor. Fordi hun er her godt nok for, at vi skal træne hende indenfor. Men meget af det, vi laver udenfor, det har også noget at sige med det, vi laver indenfor. Det hele hænger jo sammen. Det var godt. Og jeg skal se en gang, vi tog ikke nogen godbidder med. Skipper! Nu har jeg jo ikke noget med, og nu står jeg på snoren. Hun skal ikke stå i tryk, men jeg står sådan her. Og så fordi jeg ikke har nogen godbidder med, men så vil jeg gerne se, fordi hun lige kommer, når jeg kalder, så vil jeg gerne give hende en lus for det. Skipper! Sådan der. Så vil jeg gerne lige give hende en lus. Og det er bedst, man rører ved hovedet. Hvis du rører på hele kroppen, så kan de godt blive sådan mere eller mindre fjantet. Så bliver hun lidt fjantet. Så låser jeg. Eller... Så bliver jeg helt stille, så hun ikke får noget ud af det. Der er den der. Dygtig. Så. Helt i ro. Kan I nu have en god dag derude?